Velkommen til den her Q&A-video, hvor at vi skal svare på spørgsmålet, hvordan finder man pH i en blanding af en stærk syre og en stærk base? Så, hvordan gør man? Altså, man skal bruge følgende formler til at finde frem til pH'en. Først så skal man finde ud af, hvad stofmængden af en syre og ens base er, og det kan man gøre typisk ved den her formel, hvor man tager koncentrationen og ganger med volumen. Så går man to veje. Eller man kan gå en af to veje, enten kan man finde ud af, hvad ens aktuelle koncentration er, når de her syre og baser har reageret med hinanden. Enten finder man ud af, hvad den aktuelle koncentration af hydroxid er, eller hvad den er af oxonium. Og når man så kender den, så kan man enten udregne pH direkte, eller bruge vores udregne pOH, og så udregne pH ud fra pOH, når man har den her formel. Så det er sådan, man gør. Det prøver vi med et eksempel. Så hvis vi nu siger 10 ml af 0,2 eller 0,20 molar natriumhydroxid NaOH blandes med 20 ml af 0,05 molar salpetersyre, som er HNO3, så vil vi gerne have udregnet pH i den her blanding. Godt. Så først lige tjek. HNO3 salpetersyre har en pKs på minus 3,5. Det betyder, at den er mindre end 0, så det er en stærk syre. Natriumhydroxid har en pKb på minus 0,93, så det er også en stærk base, så de er begge to stærke, så vi kan bruge vores formler. Super godt. Så skal vi først udregne stofmængden af syren og basen, man kan sige i hver sit glas. Hvor meget har vi? Og der kan vi sige, at vi fik jo en koncentration for syren og fik en volumen på syren, som var 0,05 molar. Og det var 20 ml, så det kan vi regne ud. Det giver 0,0010 mol. Man kan gøre det fuldstændig samme for basen. Der fik vi også opgivet, at vi havde 0,2 molar opløsning, og vi havde 10 ml. Så det giver 0,002 0 mol i alt. Så nu ved vi, hvad stofmængden er henholdsvis af syren og basen i hver deres glas, sådan inden vi blander opløsningen. Så skal vi udregne, hvad overskuddet af syre eller base er. For man kan sige, at når vi blander en syre og en base, så det, der vil ske, det er, at de vil neutralisere hinanden. Så man kan sige, at natriumhydroxidet, det vil jo, man kan sige, først skille sig ad i en natriumion og hydroxidion, og salpetersyre vil skille sig ad i en hydron og en nitration. Men fordi vi blander en syre og en base, så det første, der vil ske, det er, at man kan sige, H'et, hydronen herfra, vil med det samme reagere med hydroxidet og få dannet et vandmolekyle, mens at natriumet og nitratet, det vil sådan set bare være tilskuerioner, der vil flyde rundt ned i vores opløsning. Men det er det, der sker, når vi neutraliserer. Så man kan sige, hvilket som helst af de her to stoffer, syren eller basen, der er mindst af, der vil man få opbrugt det hele af den ene, og så vil der være noget i overskud af den anden. Det vi kan se i vores eksempel her, det er, at vi har flere natriumhydroxidmolekyler, end vi har salpetersyremolekyler. Så det betyder, at vi trækker de to tal fra hinanden, og så ser vi, at der vil være et overskud af natriumhydroxid på 0,0010 mol. Vi blander dem her sammen. Det er meget fint, for det betyder, at nu har vi sådan set bare en blanding, hvor alt syren er blevet opbrugt, og der stadigvæk er noget base tilbage, så nu har vi sådan set bare en opløsning af en stærk base. Det ved vi godt, hvordan man regner. Det handler bare om at finde ud af, hvad er koncentrationen så af hydroxidioner. Det kunne jo i princippet også være oxoniumioner, hvis der nu havde været mere syre. Men i det her tilfælde, der er det altså hydroxid, vi går efter. Så der vil vi regne ud, hvad er koncentrationen, den aktuelle koncentration af dem. Vi kender også stofmængden, den har vi lige regnet, og volumen, den fik vi også at vide. Vi havde 20 ml af den ene beholder, og 10 ml i den anden, så det vil sige 30 ml i alt. Og det sætter vi ind i vores formel her, og så regner vi ud, at koncentrationen af hydroxid må være 0,033 molar. Godt, så det vil sige, så kan vi endelig udregne pH ved bare at indsætte vores hydroxid, aktuelle koncentration af hydroxid ind i formelen her. Så får vi en pOH på 1,48, og så kan pH jo udregnes ved at sige 14 minus pOH. Det vil sige, at vores pH vil være 12,5. Så yes, i en blanding på sådan 10 ml
0,2 molær natriumhydroxid og 20 ml 0,05 molær salpetersyre, så har vi altså en opløsning, der til sidst kun består af, eller der vil kun være den stærke base i overskud, så vi får en opløsning, der har en pH på 12,5 og altså er stærkt basisk.